Ingen. Det ja. Var der også en, som der er galt. Nej, der. Så, når, så står der meget gerne vist. Vist. Til nogle kigger på kortet, så kan du bare trykke på det der. Så kan du bare trykke vist, og så går du direkte over. Ingen der. Det er meget godt nok. Jeg synes, det er nice, men. Ingen der. Det er meget godt nok. Jeg synes, det er nice, men. Godt lavet, vil jeg sige. Det ser også bedre ud, synes jeg. Ja tak, jeg synes også, der fik den meget bedre. Godt lavet, vil jeg sige. Det ser også bedre ud, synes jeg. Ja tak, jeg synes også, der fik den meget bedre. Selvom jeg ikke er en af dem, der sådan går op i grafik. Men jeg vil sige, at grafikken er godt, det er selv sagt. Hvad jeg selv siger på. Selvom jeg ikke er en af dem, der sådan går op i grafik. Men jeg vil sige, at grafikken er godt, det er selv sagt. Hvad jeg selv siger på. Altså, jeg vil sige, at det er godt lavet.
Og du kan også kan spille det på PS4, har jeg hørt. Jeg kender allerede mange, der spiller det på PS4 godt. Der er mange, der spiller det på PS4 godt. Så foran er altså bare noget at leve af på vejen her. Og jeg vil sige ingen ord til dig. Du skal købe en bil. Så foran er altså bare noget at leve af på vejen her. Og jeg vil sige ingen ord til dig. Du skal købe en bil. Køb den dyreste, og kæft den lidt godt på vejen, så du har fået en gæst på. Jeg har ikke ligget og lavet andet, end at købe fuldt gas. Køb den dyreste, og kæft den lidt godt på vejen, så du har fået en gæst på. Jeg har ikke ligget og lavet andet, end at købe fuldt gas over alt. Altså. Og så har jeg bare haft en dyr bil, jeg har købt en dyr bil, der, som man kan klare. Over alt, altså. Og så har jeg bare haft en dyr bil, jeg har købt en dyr bil, der, som man kan klare. Ingen. Hvad fanden larmer sådan? Du mener, jeg er syg? Ej, jeg er så lidt blæt. Hvad fanden larmer sådan? Du mener, jeg er syg? Ej, jeg er så lidt blæt. Der er lastbilen, eller så der er ingen lyser. Hvad synes du så om gården? Der er lastbilen, eller så der er ingen lyser. Hvad synes du så om gården? Gårdene? Det er det samme, synes jeg. Altså, jeg kender ikke altså en af dem, men gårdene.
Det er det samme, synes jeg. Altså, jeg kender ikke altså en af mappen der. Det er jo for det der map, det er jo det der map der fra den der Golden Edition. Ingen? Ja. Men de andre map, dem kender jeg ikke. Jamen, det er kun en. Der er to map. Det er jo for det der map, det er jo det der map der fra den der Golden Edition. Ingen? Ja. Men de andre map, dem kender jeg ikke. Jamen, det er kun en. Der er to map, det er den her, og så den anden. Ja, det er en helt ny map, som er med i 16. Det er du klarer på, når du kommer ind for. Første map, der er der, det er det, jeg synes, der er sidst. Det er den her, og så den anden. Ja, det er en helt ny map, som er med i 16. Det er du klarer på, når du kommer ind for. Første map, der er der, det er det, jeg synes, der er sidst. Men det er også det, jeg synes, der er størst og allerførst, vil jeg sige sidst. Lige er du kæft, det er svært at finde ordentligt. Men det er også det, jeg synes, der er størst og allerførst, vil jeg sige sidst. Lige er du kæft, det er svært at finde ordentligt. Så er det også den her med, at man skal køre tog for, at du også kører tog nogle gange, hvis du skal sende tog afsted, eller så skal du selv køre. Og så kan du også skal sætte det, og så kan du også ind i opsen, ikke? Du kan også sætte det spil på pause, hvis du står på pause, du kan. Så er det også den her med, at man skal køre tog for, at du også kører tog nogle gange, hvis du skal sende tog afsted, eller så skal du selv køre. Og så kan du også skal sætte det, og så kan du også ind i opsen, ikke? Du kan også sætte det spil på pause, hvis du står på pause, du kan. Så du ikke går nogen sted, eller du kører derhjemme. Og så går du på siden heller ikke. Så du ikke går nogen sted, eller du kører derhjemme. Og så går du på siden heller ikke. Det gjorde jeg her, når jeg gik den. Så satte det spillet ud i pausen. Fordi jeg var træt. Det gjorde jeg her, når jeg gik den. Så satte det spillet ud i pausen. Fordi jeg var træt. Jeg kommer lige igen. Yep, yep. Jeg kommer lige igen. Yep, yep. Jeg kommer lige igen. Skal vi lige prøve igen?
smider lige på igen. Det er fandme at køre ned. Men når man kigger ind i traileren, når jeg lige har været på at køre, ikke? Når jeg kigger ind i traileren, der er ingenting i traileren overhovedet. What? Det er fandme at køre ned. Men når man kigger ind i traileren, når jeg lige har været på at køre, ikke? Når jeg kigger ind i traileren, der er ingenting i traileren overhovedet.